Det er en kamp, der er levende helt til sidst. Jeg føler, at vi spiller godt i dag. Jeg føler, at vi spiller godt med bolden og får kørt godt rundt, finder gode mellemrum, får kørt den godt rundt ind centralt. Så en rigtig ærgerlig følelse sidder vi med ned omklædningsrummet efter, fordi vi føler egentlig godt, at vi kunne have fået noget med her i dag. Kan I mærke, sådan I frustrerer dem en lille smule? Ja, det føler jeg virkelig. De prøver at presse højt i starten, men jeg føler, at vi får spillet os okay let ud af deres pres. Så jeg tror, at de føler sig rigtig frustreret, at de går ind til pause, fordi at vi kører fint med bolden. Vi tabte til den 3-0 i allerførste kamp i årets Superliga. Nu tabte så 1-0, men der er alligevel en rimelig stor forskel på de to kampe. Jeg ved godt, du ikke var med i den første, men alligevel. Ja, nu er jeg ikke med, så. Men jeg så den jo, og jeg føler, vi er meget bedre med i dag. Jeg føler, vi er med til sidst, og hvis jeg scorer der til sidst, så står vi om med 1 point og kan være fint tilfreds. Men kampen dør ikke her, hvor jeg føler, at den dør hurtigere på Brøndby Stadion. Og jeg føler, vi spiller godt med og får lagt meget, en del mere pres på dem her, end vi gjorde på udbanen. Og det er jo faktisk en halv stor chance, du får til allersidst. Ja, den kommer ind for hal, så jeg føler egentlig, at jeg har okay meget plads og tænker, at det er det smarteste at tage den til mig med brystet. Men når jeg gik tilbage, skulle jeg bare have hittet. Men da jeg stod derinde, der følte jeg, at det var bedst at tage den til mig med brystet. For det var den bedste mulighed at score på, men det var det så ikke lige. Men Jeppe, vi taber her, men alligevel føler jeg lidt, når jeg kan se på jer, at I stadigvæk er rimelig okay med indsatsen osv. Det lover vel egentlig okay nu, når vi skal møde Horsens og Esbjerg næste par kampe? Ja, vi er ærgerlige over, at vi ikke får noget med, fordi det føler vi, der er mulighed for. Men vi spiller en fin kamp. Vi spiller mod et godt Brøndby-hold. Jeg tror, at de har været inde i en god steam og scoret en masse mål. Og kan spille med rigtig godt op med dem. Så jo, vi tager de ting, vi kan tage med videre til Horsens og Esbjerg, og så skal vi have kigget på nogle ting og lagt på, for at det bliver helt tip-top.